Altså, nu skulle man jo være til skarn, hvis ikke man havde en smule lampefiber, ikke? Og jeg har ikke varmet stemmen op, så det må komme hen ad vejen, og sådan er det. Men hvor er det dejligt, I er her og vil være med til at fejre, og glæder os til at spille for jer. Så, ja. Vi kommer til at lave nogle fejl undervejs. Vi er et hyggeband, vi er ikke professionelle, og så smiler vi bare og kører videre, ikke også? Altså, sådan er det. Nej, vi går i stå og begynder at forme. Ja, det gør det kan også godt være. Det finder vi ud af. Ja, godt. Så, men nu vil kære herrer, jeg kan lige præsentere, altså vi kender alle sammen hinanden fra Tech i Ballerup, hvor vi har arbejdet sammen alle sammen. Og vi har alle sammen været i dataafdelingen, og derfor hedder vi C#, fordi det er et kodesprog, og så, jeg tager ved på, det er dig, der har fundet på det, C#, det kan kun komme fra dig. Nå, men whatever, men det er så det, vi kalder os. Undervist i det. Okay, whatever, det var før min tid. Men vi har Jan på saxofon, og så har vi Bent på keyboard, ja, og vi har Helge på bas, og så har vi Niels på guitar, og så er der mig. Ja. Som vi ikke kender.